Sammenstødet ved Lexington og Concord 1775. Sammenstødet ved Lexington og Concord var det første sammenstød mellem de britiske redcoats og de amerikanske kolonister. Forud for dette sammenstød havde kolonisterne brugt flere måneder på at samle våben og ammunition til, hvis briterne nu skulle angribe dem. Af samme grund trænede kolonisterne i at kæmpe, da de bare var helt normale arbejdere, men hvor briterne derimod var trænede soldater. Det gjorde ikke kampen lettere for kolonisterne. Den britiske general Thomas Gage havde fået ordre til at anholde Samuel Adams og John Hancock, som begge havde gjort sig uvenner med briterne, fordi de ikke mente, de havde nok frihed ved at være under briternes magt. Natten til den 18. april 1775 sendte general Gage knap 1000 soldater afsted mod Concord. De håbede på at kunne overraske kolonisterne ved at komme på dette tidspunkt og på den måde undgå for meget modstand. Det lykkedes dog ikke, da kolonisterne havde William Daves og Paul Revere til at overvåge briterne, så de skyndte sig at ride afsted for at advare kolonisterne. Derfor var kolonisterne klar til at forsvare sig, da briterne kom. Det vides ikke, hvem der skød først, men skuddet startede krigen. Kolonisterne måtte dog hurtigt trække sig tilbage, da de kun var 60 mod de knap 1000 britere. Briterne kæmpede sig frem og ødelagde alle våben og kanoner på deres vej. Dog havde kolonisterne ryddet det meste af vejen, da de var flygtet. Senere på briternes vej stødte de på kolonisterne, der havde fået hjælp af nogle specielle kolonister, som man kaldte Minutemen, da de på få minutter kunne være klar til kamp. Ved hjælp fra dem var kolonisterne pludselig så mange, at briterne var nødt til at trække sig tilbage. Det resulterede i amerikansk sejr.